I denne video vil jeg vise, hvordan du bruger programmet Graphical Analysis til databehandling i forsøget kaldet Fellow. Vi starter med at åbne programmet og klikke på Manual Entry. Så vil vi gerne maksimere. Vi kan se en tom tabel og en tom graf. Vi vil nu fylde X og Y-søjlen med tid og sted i forsøget. Her kan vi se det. Og nu starter vi så med at give variablen de rigtige navne og enheder. I X-søjlen er der tider, og vi klikker på de tre brætter her. Column options, og navnet skal være tid, og enheden sekunder. I søjlen skriver vi column options igen, navnet skal være sted, og enheden meter. Og så kan vi se, at aksen har ændret sig til sted og tid. I det her tilfælde vil jeg meget gerne have, at grafen går ned til 0 på både tids- og stedaksen. Det gør vi for eksempel ved at klikke på det tallet nederst og klikke og skrive 0 begge steder. Og nu ser grafen ud, som I gerne vil have den til at være. I det her tilfælde skal vi lave en kvadratisk regression på kurven. Vi klikker på graf-ikonet her, og så vælger vi Apply Curve Fit, og der vælger vi så kvadratik. Så vil vi lige rykke det her, således at det ikke ligger over grafen, og nu ser det ud, som vi gerne vil have det, der ser ud. Dernæst så vil vi lave et residual plot ud fra de her data. Det første, det gør, det er at oprette en ny beregnet kolonne, klikker på de tre prikker her, og så klikker vi på at calculate column. Den kalder vi blot fit, på fit-funktionen eller regressionsfunktionen, og enheden er meter. Jeg klikker på insert expression, custom expression, og så skriver vi her konstanterne fra regressionsligningen. Det hedder 4,875. Så ganger vi med, og det var tiden i programmet, jeg skriver 10, og så kommer der tid her. Tid, den sætter vi anden potens. Så lægger vi til b-værdien gange af tid, 0,01975, 0,01975 gange af t for tid her, og så lægger vi til sidst konstantleder til plus 0,00777, 0,00777. Og så er der kommet en ny kolonne, som regner værdierne af selve fit-funktionen i målepunkterne. Med residualerne forstår vi forskellen mellem y-værdierne, det vil sige sted, og fit-funktionens værdier. De opretter derfor en ny beregnet kolonne, hvor vi så skriver residualer. Enheden er stadig meter, insert expression, custom expression, og så skriver vi case, så finder vi sted hernede, går fra det, trækker vi fit, apply, så er der kommet en kolonne med residualerne. Det vi gør nu, det er at få lavet en ny graf over residualerne, det vil sige residual plot. Vi klikker på tabelikonet her, og så vælger vi, at der skal være to grafer. Så vil den automatisk tegne en ny graf, eller sætte et nyt koordinatsystem op her, og der skal være tid på x-aksen som før, men på y-aksen skal der nu stå residualer. Derfor klikker det på y-aksen og vælger residualer, men fravælger sted. Sådan her. Så kan vi sige residualplottet, og det er som det skal være. Lidt op og ned, ingen systematik. Vi noterer også, at massivværdien, som er 0,004109,
Vi gemmer igen den her graf. Sådan. Og så vil vi også gerne have udskrevet billeder. Jeg rykker lige igen regressionsikonet, og så klikker vi på navnet heroppe, klikker eksport, og graf 1 er normalt, jeg vil måske have det som 16:9 format, og så gemmer vi. Det samme gør det for residual shortet i Yammer det her også. Det var det.